Så er vi simpelthen inde ved episode 4 her, eller 4. løb, i vores My Team Career her. Vi skal nok lige vælge en ny motor. Det ser ikke helt godt ud. Vi er i hvert fald kommet videre her. Vi skal egentlig bare videre. Jeg håber bare ikke, det er regn. Jeg har lige set en anden streamer, der så har spillet det, og han kom selvfølgelig. Der regnede det selvfølgelig, og det håber jeg selvfølgelig ikke, at det bliver igen. Nå ja, det er lige præcis rigtigt. Det var det skulle i sidste, som jeg ville vente til den her episode. Det er nemlig, vi skal have en ny sponsor jo, fordi vi hos hold er kommet level 5. Så lad os lige kigge nogle af dem her igennem, om der er nogle af dem, der er lækre. Der er ikke nogen signing bonus på nogen af dem, ser ud til. Outqualify your rival. Så får vi... Den er faktisk ret decent. Og vi har bare ikke noget rival lige nu. Beat your rival during a race. Okay, det andet er qualify. Vi tager beat your rival. Og så håber vi, får et rival på et tidspunkt. Så lad os gå til race. Vi skal prøve noget average speed igen. Lad os give det et forsøg og se, om vi kan finde ud af den her gang. Det bliver... Ja, vi har ikke været så gode til det, men lad os prøve at give det et forsøg. Og det regner. Og det regner sikkert også i løbet. Så det bliver et langt løb, for jeg kommer nok godt til at sejle nogle gange. Nå, hårde sider. Jeg har simpelthen formået at komme til at optage alle tre løb her, som kommer i den her video, uden lyd. Og derfor kommer jeg altså til at lave speaker eller voiceover over klipsene. Vi starter med det her Pirelli her, hvor det, ja, regnvejr. Det var ikke lige mig. Jeg tror, det er dårligt regnvejr allerede i de her sportscars. Tager en sølv, og ja, meget, meget tilfreds. Egentlig også, ja, vi får nogle penge. Så går vi ind til race weekend, I guess. Jeg tænker ikke, at vi kan få lov til at opgradere, den er ikke blevet færdig af den. Og den 11. maj, jeg kunne få lov. Imola, simpelthen. Ikke en bane, jeg er specielt god til, i hvert fald i de andre spil. Nu er det et nyt spil. Kan være, jeg lige pludselig er sindssyg. Noget vi skulle fra sidste gang, det var, at vi skulle sætte niveauet op. Det var ikke her, man gør det, men vi skal sætte niveauet op. Jeg tænker, at vi sætter den på... 87. 87 tænker jeg simpelthen. Og så må vi se, hvad der sker med det. Det tænker jeg. Det skal ikke regne. Luksus. Det skal regne i kvalifikationen derimod. Og der er sprint race. Okay. Okay. Det er simpelthen det helt nye format. Det er vigtigt lige at følge med her. Faktisk. Det er rigtigt. Vi har én practice. Så skal vi simpelthen køre qualification, som vi plejer. Men der er en ny form for qualification. Og det er simpelthen, at man skal bagefter, så efter hvordan vi rammer i kvalifikation, så skal vi køre et mini-race, som er på 5 laps. Og efter hvordan vi kommer i mål der, så er det sådan, vi starter i selve racet. Meget grineren, meget grineren. Så lad os give det et skud. Det bliver rimelig svært i kvalifikationen, kan jeg se, fordi det regner. Så vi kommer nok til at starte bagerst i sprint race, og så har vi 5 laps til at grind os op. Der er ikke gode odds lige pt, det er der altså ikke. Vi laver en quick practice igen selvfølgelig. I den første, som vi kun har en practice, og så er det altså bare race. Okay, lad os se, hvad der er muligheder her. Der er ikke noget specielt godt der. Det tager vi. Okay, 6 minutter for 70%. Det tager vi også. Det tager vi også. Kan vi klare den? Den klo vi ikke klare i den her session. Og så skal vi altså til qualification simpelthen i regnvejr. Heldigvis er det ikke engang qualification, det er pre-qualification-agtigt, fordi det er anderledes. Det var noget, de satte ind for i år. Nej, det var nok sidste år, de lavede det første gang. Jeg synes ikke, det er så fedt, to be honest, i virkeligheden. Jeg synes ikke, det kan noget. Men det kan nok noget lige at prøve noget anderledes i spillet. CMS'et synes jeg ikke, det kan så meget. Det må være lige meget, det må få mig lidt selv finde ud af. Jeg er ikke så stor fan af det. Vi går ind til racet, og vi har sat niveauet lidt op. Det er måske ikke så fedt, når det regnvejr, men det bliver spændende at se. Okay, vi har simpelthen en fail til at starte med her. Den skipper vi altså lige. Nej, det skulle vi. Det kunne vi da lige så godt have brugt vores tid på at lave vores setup. Det er selvfølgelig ikke et regnvejr setup, kan man jo sige. Så her 55, 44, yes. Så, der har vi altså dem. Jeg burde nok have gemt dem, kan man sige. Men det er kun 5 minutters regn, eller hvad ser det ud til? Eller kommer der regn om 5 minutter igen? I don't know. Lad os give det et skud, se om vi kan gøre noget i regnvejr. Det har vi nok ikke. Ja, jeg overtager endnu en gang, og det vi simpelthen kommer til at køre her, det er jo selvfølgelig det her kvalifikation, som så i regnvejr. Jeg er utrolig dårlig i regnvejr, jeg har egentlig altid været det. Første gang, hvor jeg faktisk kører med feedback i mit rat, og derfor er det så egentlig også en del lettere at styre i regnvejr, når det så er. Så jeg prøver mig lidt frem og giver nogle forsøg. Heldigvis synes jeg også, at bilen er en del lettere at styre i år sammenlignet med de andre år. Så det gør også, at jeg faktisk følte, det var okay lettere i regnvejr. Som I kan se, så har jeg også skiftet mit cam under det her, og det er sådan, mit cam kommer til at være resten af episoderne, sådan at I også kan se, at jeg faktisk sidder og styrer og kører med rattet. Selvfølgelig lidt mindre af mig, men det er måske heller ikke en helt dårlig ting. Jeg tror jeg faktisk, jeg er det her, det er mit tredje forsøg i det her kvalifikation. Jeg giver det i hvert fald et sidste skud. Vi fik en okay god tid i anden forsøg, og ja, så giver jeg selvfølgelig et tredje forsøg her, og jeg synes egentlig, at det klarer det rigtig godt. Synes egentlig, at jeg giver den så meget, jeg egentlig kan, i forhold til, uden at komme til at spinde eller noget. Så det er egentlig det klart bedste, jeg nogensinde har kørt i regnvejr, og ser også til at få en rimelig god tid og forbedre en dag. Og lige nu er vi på 21. pladsen, så jeg håber selvfølgelig, at vi kommer op en del steder. Og hvad siger det så? En 20. plads. Jeg troede alligevel, det var til mere, men det var det altså ikke. Men det er altid noget. Vi spændede ikke engang i en hel lap, hvor jeg gav fuld gas i regnvejr, og vi endte 20. Det blev simpelthen til Lewis Hamilton i pole position. Vi endte 20. Lundgaard.
sætter os fuldstændig på plads. Christian, smadrer Christian simpelthen. Lundgaard har altså også blevet ødelagt lidt af os de seneste to race. Men i regnvejr, der sætter Lundgaard altså bare fuldstændig på plads. Det regner åbenbart ikke i Canada, kan man se. Det er de, ikke noget, de er vant til at køre i. For at rewards her, det tager vi også gerne. Meget, meget gerne. Giv det forsøg her, vi giver det forsøg. Giv det forsøg. Ja tak. Ja tak. Så tror jeg ikke, vi kan nå nogen. Vi fik nogle sessions points her med level 5. Jeg henter simpelthen Lundgaard, så varm jeg er for tiden. Lad os gå ind til det. Vi har sat niveauet lidt op fra de seneste to. Lad os se, om det kan mærkes. Sæt dem 5 op, og det bliver spændende at se, om vi får baghjul nu. Så kommer vi altså ind til sprint racet, og som I kan se her, så gør vi klar til starten. Vi starter på 20. pladsen, men starten er altså noget, det er aller dårligst til i det her spil. Der er mange ting, jeg er dårligt til, men starten kan jeg slet ikke finde ud af. Det burde også noget, jeg burde. Ja, sæt mig ind, jeg prøver. Man kan selvfølgelig sige, at starten den er altid meget kaos og tumult, og der er altid gode muligheder, hvis man ja, lige kan finde hullerne der, hvor at, der er mulighed. Jeg prøver for eksempel at finde et her og få et godt exit, men Stroll fylder altså, så vi kan ikke komme forbi, så vi er nødt til at slå lidt på, eller slippe speederen lidt, og gøre altså, at vi ikke kan komme forbi. Roligt irriterende. Men ja, vi prøver at kæmpe videre og se, om der kommer et eller andet spot, fordi igen, heldigvis er der stadig så meget tumult her, vi prøver at komme udenom. Det er selvfølgelig også utrolig svært. Prøver selvfølgelig at holde på, men hvis jeg skal være helt ærlig, så må jeg bare se i øjnene, at vi bliver altså bare sat. Det Stroll der, at han holdt, altså var lidt late, det kostede altså. Dog kan I, hvis I har lagt mærke til det, Magnus, som han gik altså i pit, og det gør altså, at vi ikke er på sidste pladsen, men vi kan altså bare ikke catch up. Vi er næsten, ja, næsten 2 sekunder bagud til Latifi, og det kører en dag free air, men vi kan simpelthen bare ikke komme op. Jeg tror, en blanding af, at jeg selvfølgelig ikke er så god nok. Jeg har måske sat niveauet lidt for højt op, og jeg kan bare ikke, jeg er ikke særlig god sådan en bane. Vores bil er ikke den bedste, og det ender altså bare med, at vi, ja, ender anden sidst. Skuffende. Som I kan se, så var det altså Lewis Hamilton, der vandt. Han startede op forrest, men Pérez blev i hvert fald kommet ned på en fjerdeplads, så vidt jeg kan se. Og som I kan se, så får de altså top 8 for point. Og det gjorde vi altså slet ikke nede i bunden. Lundgaard 16, han startede 15 og ender 16. Vi starter 20 og ender 21, så ikke en god dag for Quick F1 Team. Men det er i morgen, det gælder. Lad os gå ind til det. Selve ræset, 16 omgange. Vi starter anden sidst. Og der skal ske ting og sager, hvis vi skal have en chance for noget. Det kan godt være, at vi bliver sat af i ræset her. Det vil være øv. Men sådan det. Vi skipper simpelthen lige gridden her. Vi har set den et par gange. Vi tager den her strategi, men vi tænker, det gør vi. Vi giver det et forsøg, så vi se, hvad det bliver til. Så hopper vi altså ind til racet her, og som vi ser, vi får en en okay start. Vi bliver selvfølgelig overhalet, fordi vores start den er altså bare ikke særlig god, og det må vi bare se i øjnene. Vi prøver selvfølgelig at se, om vi kan bare holde os med her i første omgang, se om vi kan finde, som nævnt, noget hul og smuler, nogle huller. Vi prøver indenom på Kevin Magnussen her, ser ikke rigtigt til at få noget, men heldigvis så bliver Latifi skubbet lidt her. Vi får et bedre exit end ham, og vi prøver at se, om vi kan komme ind og lige op og skubbe dem lidt. Desværre får vi altså ikke overhalet her, men vi ved selvfølgelig, at der kommer et indersving her til vores fordel. Hvis vi holder den her side, der kommer vi altså ind og overhaler altså Latifi. Kevin Magnussen prøver udenom, der går vi altså indenom, og der får vi altså en kæmpe fordel, kan man sige. Vi sidder rimelig godt på traction her. Heldigvis lidt svært ved at komme ud af svinget, men det er også en af de der ting, der struggler ved vores bil. Men vi sidder okay godt i selve svingene. Han kommer dog tilbage og presser os. Vi får heldigvis holdt os okay indenfor og får afvist ham i første omgang. Nu er det selvfølgelig bare målet at holde øje, eller holde os indenfor Fettel i hvert fald, sådan til at vi ikke sakker alt for langt bagud. Og måske ja, egentlig bare skal forsvare mere mod Kevin, frem for at vi selv kan kæmpe mod Fettel. Så vi holder os på her og prøver at se, om vi kan komme op. Der er jo selvfølgelig igen, der er så mange biler og så meget trafik, så der er god mulighed for at divebombe eller lignende her. Vi prøver indenom på Fettel, se om vi kan komme ind, og heldigvis så får vi egentlig afvist dem. Selvfølgelig ikke det cleanste i verden, men altså, når man kører mod AI, så skal der altså lidt til, og især specielt når vi har sådan en dårlig bil, så må vi jo prøv os frem. Vi kommer, der går så ikke lang tid, så kommer både Magnussen og Vettel, fordi de er altså meget mere straight. Men der laver vi altså et switchbacks på dem og overhaler dem begge to. Som I kan se, jeg er en rimelig stolt herre der, det her nede på kamet, for at vi altså sat dem fra. De kører ind i hinanden, og så er de altså hele 10 sekunder bagud i den stil. Vi prøver selvfølgelig bare at holde øje og komme op til Stroll her og prøve at følge med. Lundgaard parkerer ham lidt, og det gør altså, at vi kommer op til Stroll også. Lundgaard kæmper og forsvarer rigtig godt for at holde ham bag sig, og egentlig også bare sådan, at vi kan komme med op. Så til vi kan være en del af det her. Selvfølgelig 2 mod Stroll burde vi i hvert fald kunne arbejde lidt sammen her, kan man sige. Men selvfølgelig, det er en AI, og ja, den arbejder jo ikke selvfølgelig rigtig meget sammen. Men objektivt synspunkt, så er det jo sådan meget godt. For igen, vi får altså fint exit ud her, kommer indenom, ind på Stroll. Sygt nok, han ikke forsvare den, men det kan være, at han selv fokuserer mere på Lundgaard. Og så er Lundgaard altså bare afsted. Lige her, der kunne man altså godt bruge noget hjælp fra Lundgaard, men det ser altså ikke sådan ud, at vi får så meget hjælp. Og det betyder selvfølgelig bare, at Stroll han jo bare igen på grund af hans straight line speed meget mere end også kommer op og kæmper. Men vi holder altså fast. Igen i svingen er vi okay decent. Og ja, selvfølgelig
gør vi også alt, hvad vi kan for at være lidt brede med albuerne, men ja, der går ikke lang tid, så er han på os igen lige mod chikanen her, men vi får forsvaret endnu en gang, men det betyder også, at man kan se, at Lundgaard, han hjælper altså ikke, vi kan ikke holde i DRS'en på ham, han er altså bare afsted 2 sekunder foran, og det gør altså bare Stroll, han kan tage os næste gang, der er en DRS. Egentlig, så kan vi ikke selv, fordi vores bil ikke er specielt god, så blev egentlig bare Stroll kører fra os, og vi ligger egentlig okay langt fra dem bag os. De andre gik i pit, vi går i pit omgangen efter her. Rammer den selvfølgelig på gut, desværre ikke det bedste, men vores pit crew sidder altså simpelthen og sejler lidt med det højre forhjul der, og det gør altså, at vi taber en god tid. Kevin var vi okay langt foran, han hentede os selvfølgelig, men lige på grund af det, så kom han op og var 1 sekund bag os, så vi har jo koldt dæk, grundet af at vi lige kom ud af pitten, og han har pittet før, tror jeg. Så han har lidt varmere dæk i hvert fald, og det gør jo så, at, ja, at vi har så rimelig svært ved at kunne forsvare mod ham. Vi gør det dog rigtig godt i første omgang her, for at afvise ham, og kommer egentlig bedst ud her til startmåltiden. Men han har altså bare meget mere speed, end vi har, og DRS'en, så vi kan altså ikke følge med, og må altså opgive Kevin her. Og som I kan se, så har han bare meget mere traction ud af svingen, og det gør altså bare, at han bare kører stille og roligt fra os. Vi holder egentlig en fin pace for os selv, og får egentlig kørt fra Latifi, eller ikke kørt fra Kevin Magnussen, går i pitten, og det gør selvfølgelig, at vi kommer tilbage på vores 19. plads. Men som sagt, så ja, Fettel og Latifi bagfra, de kommer ikke rigtig tæt på os, og vi bliver også bare længere sakket bagud fra Stroll. Så vi ender på en 19. plads, hvilket er okay. Desværre, det kan ikke altid være 10 ud af 10. Måske sætter vi det ned til 85, og så ser vi, hvad der sker derfra. Ærgerligt, men ja, sådan er det. Det var heller ikke lige min yndlingsbane. Jeg er ikke så stærk i den, og så kan det være, at niveauet også var for højt oveni. Jeg ved, hvad den næste bliver i hvert fald. Er det Portugal? I don't know. Jeg ved det ikke, for at være helt ærlig. 16. til Lundgaard. Vi må simpelthen sætte i øjnene, at det var skidt. Men igen, selve laptime var jo ikke meget langsommere end Lundgaard. Så det kan godt være, at det måske niveauet er fint nok. Vi har bare en for langsom bil. Og endte nogle dårlige steder på banen, at vi ikke havde rigtig nogen at køre omkring hele tiden. For eksempel, jeg kan se, han har haft nogle Williams-baser. Det er jo ikke særlig svært at holde den bag sig, for eksempel. Og så hvis de begge to ligger og fylder om for Stroll, for eksempel. Og det må vi se på. Det må vi se på i hvert fald. Så var vi ikke for gode hårde tider. Jeg skal altså også lige ind og kigge her i forhold til, at vi skal have opgraderet noget. Vi har 2 mil nu. Reduced by 20%. Vi prøver at betale den der. Og så ser vi, om vi kan opgradere noget snart herinde. Kan vi stadig ikke? Go to event. Hvad er det her for noget? Hvad? Mine rivals er simpelthen... Ja, nu får vi aldrig nogen skies. Vi får aldrig nogen skies. Ja, der tager vi ikke her, du. Men vi får aldrig nogen skies. Der er no chance. Vi sætter ære ned til 85, ja. Lad os gå videre til... Ja, til weekend. Vi skal det der Pirelli-fis noget igen. Ja, vi har altså ind i det her Miami Sports Lab Race, og det er altså noget nyt noget, hvor vi skal køre mod, ja, igennem sådan nogle kejler her, som vi kan se, rimelig dårlig start, vi får. Men jeg prøver det egentlig nogle gange af, og deler en tid, vi skal slå her, så det er ikke noget average, så jeg finder egentlig meget hurtigt ud af, at hvis, ja, der misser vi så igen, vi sejler lidt i starten, men som I kan se her, jeg finder meget hurtigt ud af, at hvis man egentlig bare kører igennem, og egentlig ikke kører så hurtigt, så kan man egentlig nemt få det på en guld. Som I kan se her, vi rammer den 20, og det har vi endda fået. 1,5 sekund straf, så jeg lægger hurtigt mærke, og det var jeg kørt okay langsomt, så jeg finder hurtigt ud af, hvis vi bare fokuserer på at kunne holde os inde, så får vi den nemt, og det gør vi altså der, så vi får altså en guld for første gang, decent. Ja, vi tager sgu en guld, og solid. Så går vi ind til Miami, som jeg ikke har prøvet før, men nu fik vi det smagt lidt af banen. Vi må bare gå videre til Quick, og så den der. Puha, god nys der. Ja, derfor. Det er den, der kan hjælpe os mest for tiden. Øj, kæmpe gave. Okay. Practice, please. Yes, let's go. Let's go. Nå, GG. Vi har en training session mere. Nice. Nice. Og vi klarer den så. Heldigvis. Fin upgrade, tror jeg. Short qualifying Miami. Miami simpelthen har jeg ikke prøvet før. Der får vi simpelthen interview med os selv. Jeg svarer selvfølgelig bare, at det går godt og hygge og så videre. Ikke så meget der. Lige lavet setup, mens vores cooling system er gået for fejl. Simpelthen. Nå, så kommer der setup her. 55 her. 5. Det er vores setup. Så er vi simpelthen til kvalifikationen på Miamis Grand Prix her, og som jeg nok fik nævnt et par gange, så ja, den har jeg aldrig prøvet før. Jeg har selvfølgelig set det i virkeligheden, eller altså på tv, da de har kørt den, men ja, jeg har aldrig prøvet den før, og igen, det virker også til, at vores bil heller ikke var den aller skarpeste på den her bane. Mit første forsøg her, hvor vi kom op på en 11. plads, men det er ikke alle, der har givet et forsøg på det her. Gå ind til vores andet forsøg og prøve selvfølgelig at forbedre det. Jeg synes egentlig, at jeg er faktisk okay god til at egentlig hele tiden at forbedre mine sider, hvilket jo er meget lækkert.
kan man sige. Lige her, der ser det selvfølgelig ikke særlig godt ud for en utrolig dårlig start, men vidste, at jeg havde tabt sindssygt meget lidt det her sving i det sidste sving her, så der vidste jeg, at der kunne i hvert fald få hentet lidt. Og ja, vi forbedrer en lille bitte smule, som vi kan se her, vi ligger pt. 21, og hvad kommer vi op på her? På en 18. plads, på en 31.6, ikke det bedste. Så vi går selvfølgelig efter det sidste skud her, ligger egentlig meget fint, som I kan se, med til næsten to tiende dele til at forbedre, og så i det sidste sving ved, at der kan vi også forbedre endnu en gang. Vi kommer egentlig og se, hvordan får vi vores exit? Ja, det bliver egentlig ikke meget bedre, desværre. Vi kunne sagtens have forbedret, men det gjorde vi ikke rigtigt. Så to tiende dele endnu en gang, og det ender vi simpelthen på en... Hvad ender vi på egentlig, for at være helt ærlig? Jeg kan ikke huske det. Det er den 19. plads. Den holdt den 19. plads. Okay. Kevin Magnussen på en 4. plads. Hold nu fast. Lundgaard på en 5. Norris Bears. Ricardo på 9. Ricardo, you are out of your mind. Vi skal i hvert fald lige huske at sætte æren ned til 85 nu. Så prøver vi at se, hvad det kan blive til. Outqualified. Ja, også Ricardo, men også Lundgaard. Vi går videre fra det der. Vi skal køre Miami Race, og så vidt jeg ved, husker, ser crazy ud. Spændende, vanvittig bane. En ny bane jo, Miami, som ikke har været med før. Jeg har i hvert fald aldrig prøvet den før. Jeg ved ikke, om den har været med for mange år siden, men det tror jeg ikke. Jeg tror, det er en ny bane jo. Så lad os se gridden. Leclerc starter. Hamilton. Magnussen som 4 simpelthen. Det var fuldstændig vanvittige scener. Det er rimelig sygt, at der er meget forskel i, hvor folk de har kvalificeret sig inden, synes jeg. Lundgaard på 14. pladsen. Vi er lige bag George Russell, mine damer og herrer. Hvad sker der for det? Pettis 20'er. Okay, han har straffe. Han har et straffe. Fuldstændig vanvittigt. Jeg er videre for det her. Vi skal køre race nu her. Race. Vi sætter den ned til 15. Så går vi altså ind til det, og de røde lamper er afsted. Og lights out and away we go. Igen. Ja, I ved det jo. Starten, den er altså ikke fremragende. Vi kommer altså helt ned på en 20. plads. 21. er vi nede og ramme. Men selvfølgelig, som AI, så må jo lige se, om man kan finde de smarte steder at komme ind. Og vi kommer altså op på en helt på en 18. plads for at lige klemme os afsted. Vi prøver at blive skubbet lidt. Vi bliver skubbet ud over, så vi kører ind over. Sådan er det. Der er ikke så meget at gøre. Vi er på en 18. plads. Fuldstændig vanvittig egentlig start, som vi har fået. Men vores bil, kan jeg allerede fortælle, den er altså bare ikke egnet til den her bane eller et eller andet. Vi har bare utrolig store problemer, eller om setupet eller noget er helt væk. Lige det her sving, der får vi dog heldigvis hentet de andre, men ellers var de allerede et helt sekund væk, ud af det første store sving der egentlig. Men vi får hentet lidt. Lundgaard er inden for striking distance. Vi er nummer 18, og vi startede nummer, det er allerede glemt, nummer 17, nummer 19 tror jeg, vi startede egentlig. Men vi er på 18. pladsen lige nu, lige i bagdelen af Lundgaard her på første omgang. Vi får divet lidt, fordi det er det eneste chance, vi har for noget overhovedet. Kommer ind på en 16. plads, fuldstændig vanvittigt i start egentlig igen. Udnytter altså også det her med, at AI tit kører på en række og har svært ved selv at divebombe og så videre og sådan nogle ting. Dog har vi altså bare ingen chance mod Russell. Vi bruger en masse batteri for at prøve at holde med. Prøv at se, om vi kan komme ind bag ham og få lidt slipstream. Egentlig så er vi utrolig gode sammenlignet mod AI selvfølgelig til at lave de her bremsedueller egentlig. Dog virker den ikke den her gang på Russell, og han er altså bare afsted ud af det. Vi kæmper utrolig meget. Vi har Pettersberg, som selvfølgelig også har en langt hurtigere bil. Vi holder dog fast egentlig i svinget her, for også klemt os ind foran. Selvfølgelig gør vi alt, hvad vi overhovedet kan, men utrolig presset situation der for Pettis, og vi har altså Russell foran os og Pettis bag os, og vi har en langt langsommere bil, end de har altså. Pettis prøver udenom, vi gør det også utrolig svært for ham, og igen diver vi ind foran. Godt være Pettis, han nok kommer til overlade på et tidspunkt, men det bliver i hvert fald ikke uden kamp af det, jeg sidder og tænker. Vi kommer dog til den sidste langside lige før mål, og igen, der har jeg bare svært ved at kunne følge med. Pettis kører langt hurtigt med mig, og det gør utrolig mange biler i det her race for mig egentlig. Vi prøver, og egentlig kommer for overhaling her med et fuldstændig vanvittigt divebomb, og det var egentlig ikke noget, jeg prøvede på for at være helt ærlig. Det var egentlig bare for at undgå selv at køre op i et bagende på ham. Så ja, det endte med en overhaling, og igen sender ham den lange vej ud, Pettis her, og der holder vi altså igen positionen. Men igen, utrolig presset. Russell kører bare fart på langsiden, og det samme gør, ja, stort set alle andre. Vi bruger en masse batteri, og alligevel er det ikke nok til at følge med Pettis. Han flyver ind på indersiden. Vi prøver at se, om vi kan komme ind og bære ham for lidt slipstream her op til. Vi laver divebomb igen, og igen Pettis. Han får altså heller ikke forsvaret sin inderside, det må man sige. Selvfølgelig er det ikke det. Jo, jeg synes egentlig, den er faktisk fin nok, den overhaling. Altså, Pettis åbner selv op for den. Han burde simpelthen gå ind og være forsvarer, men igen, det kommer lige, ja, et sving senere, så er Pettis flyvende igen. Igen, så kommer vi udenom. Utrolig godt kørt også, for at sende den afsted. Men ja, man må sige, Pettis' egen skyld, han åbner selv op for, at vi kan lave nogle divebombs på ham i hvert fald, og det gør jeg nogle gange i hvert fald. Så igen, utrolig presset fra Pettis, vi holder dem stadigvæk. Nu er Norris simpelthen fået overhalet Pettis på et eller andet sted, og kommer også flyvende igen. Så smider vi altså, ja, ankeret ind og prøver at holde vores position med alt, vi overhovedet kan.
Det der selvfølgelig bare er med det, det er, at når vi overhovedet ikke får det ideelle sving der, så er det klart, at dem foran os kommer i sted. Men på en eller anden måde, så får de også stoppet hinanden her, så vi kommer altså op til feltet igen, eller de tre, fire stykker, der er lige foran os i hvert fald. Dog kommer vi til langsiden, og så kører de egentlig bare fra os her, og der kan vi simpelthen ikke følge med. Og det samme med Pettis her, kører fra os. Vi prøver endnu en gang, fordi det er det eneste mulighed, vi har for at gøre noget, det er bare at hive i. Men den her gang, der går den altså ikke. Pettis kommer videre ud, og der beslutter vi os egentlig for at pit. Vi havde egentlig overvejet at ændre en indtil i hvert fald, at Pettis fik overhalet os, så ville vi gå i pit. Han overhalte der, lige ved stedet, hvor vi kunne, så vi hopper i pit. Vi er nødt til at gøre noget, se om der kan ske andre ting. Vi hopper ind, rammer dog kun på gut, og ja, vores pit crew, de er altså ikke lige med os i dag. Jeg ved ikke lige, hvad de laver. Får vi på et 5 sekunder stop, og det kommer vi altså til at tabe en del på. Vi var lige bag Stroll for kort tid siden, og vi får kørt en omgang. Næste omgang kommer vi om bag Latifi en dag. Så vi har tabt en del. Vi er altså allersidst i løbet. Latifi kommer dog heldigvis ud på de kolde dæk. Altså vi har jo kørt en omgang og lige fået varme dækkene, så vores dæk er en del, har en del mere greb, end han har lige nu. Så han skal lige bruge en omgang eller noget på, at hans dæk bliver varme, så det udnytter vi selvfølgelig for at tage og til at få lavet overhalingen, og så prøver vi selvfølgelig alt, hvad vi overhovedet kan for at komme væk fra ham. Der går dog kun ikke ret lang tid, vi kommer samme sted på banen her igen, og der ser det ud til, at Latifi henter os en del for forsvaret fint nok og få kørt nogle fine sving egentlig her, men ja, nede i forenden der er der Latifi, prøver at udfordre på. Han skal den samme vej som Pettis, og den virker, den har vi set, den er altså utrolig svær, så den får han ikke lov til. Vi holder lidt igen, men igen, det er samme sted, langsiden lige før start mållinjen, ja, der kan vi simpelthen ikke følge med. Vi er nødt til at prøve igen på en rimelig vanvittig overhaling her, og det ser ud til at lykkes. Vi sidder i hvert fald side om side, så er det lige hvem, der giver først op. Og ja, vi får selvfølgelig presset alt, hvad vi kan. Det er den eneste chance, vi overhovedet har, sådan som det er lige nu. Vi har brugt med batteri, prøver at dive ind foran og når fylde lidt, og ja, vi smider ankeret endnu en gang, og ja, ikke fordi det er på AI, så kan vi godt lige skubbe lidt ud og gøre det lidt svært for dem. Jeg har selvfølgelig ikke gjort det online, men det gør vi her. AI'en skal have det så svært som muligt. Næste omgang, så prøver han endnu en gang samme sted. Vi gør det samme, fylder så meget overhovedet. Lige ved at lave et switchback på os, men vi får holdt fast. Og nu kommer Lundgaard altså ud fra hans pitstop, vores holdkammerater. Han kommer ud på kolde dæk endnu en gang, så det betyder altså, at vi også har en god mulighed for at overhale ham. Fordi vi altså har de her varmere dæk og greb i banen. Så han skal lige bruge en omgang på det, og det udnytter vi jo selvfølgelig. Vi går i hvert fald efter det 100%, jeg kan ikke helt huske. Og ind om her gør vi selvfølgelig. Det er stedet, hvor vi helt klart kan tage AI'en. Og det er jo selvfølgelig godt, så vi kan håbe, at Lundgaard han fylder lidt. Han har taget de hårde dæk på. Vi håber, at han kan fylde lidt over for Latifi, og jeg kan måske slippe lidt af sted. Men igen, min speed på den her bil, jeg ved ikke, om det sætter, eller hvad der sker, den er bare ikke hurtig. Der kommer dog en safety car. Der er nogen, der har kørt galt her. Jeg ved ikke, hvordan der var ledes, hvem der overhovedet har kørt galt. Det ser ikke ud til egentlig, at der er nogen, der udgår. Så hvorfor i verden der er en safety car, går det først egentlig op for mig nu. Det er egentlig fuldstændig mærkeligt. Men der kommer en safety car. Vi er på en 18. plads, og vi har, om vi ender 18'er, ender vi sidst. Det er jo fuldstændig ligegyldigt. Vi får 0 point. Vi skal op i top 10, så hvis vi skal prøve på noget overhovedet, så er vi nødt til simpelthen at pit. Så vi skal gå i pitten her med 3 omgange tilbage. Satser det hele. Vi får da et godt stop den her gang. Det skulle vi godt have haft før egentlig. Nu hvor der er safety car, betyder det ikke så meget. Vi kommer ned som bagerste med en helt ny softdæk på. Og ja, så er det egentlig bare til starten går i gang igen her. Lige med det samme. Og vi er selvfølgelig bagerst. Og det er altså utrolig uheldigt. Det er dem, der er foran os. Pettis, Gasly og Russell. Det var altså ikke lige dem, man havde håbet på. Man havde håbet lidt på, at dem, man udfordrede måske, var dem, som egentlig var bagerst. Latifi og Lundgaard og så videre, at det var dem, og som der så ikke havde pittet og havde noget lidt langsomme dæk, så vi kunne udfordre dem. Men Russell og Pettis og Gasly, det er altså ikke nogen, vi kan følge med overhovedet. Så vi ender altså med at sidde i en utrolig skidt position, selvom vi valgte at satse og ender egentlig med en utrolig dårlig position, som I kan se. Vi har selvfølgelig de bløde dæk og de helt nye bløde dæk, men det har de jo selvfølgelig også. Vi prøver på noget fuldstændig vanvittigt divebomb her, prøver også at skubbe Gasly ind. Vi klemmer os alt, hvad vi kan. Men egentlig, at what cost, kan man sige, fordi det ender bare med, at vi taber de andre fuldstændig, at vi skal sidde og slås her, fordi så er de jo allerede gone. Vi var lige bag dem, nu er de 2 sekunder væk, og ja, igen, vores speed på den her, den kan vi altså bare ikke følge med, så alligevel overhaler de os jo bare derned. Så ja, hvad betød det egentlig, at jeg prøvede at satse egentlig at overhale dem? Vi prøver endnu en gang fuldstændig vanvittig overhaling her, kommer helt ud og får altså bedre traktion ud af svinget. Men igen, når vi så kommer til den top speed her, så har vi altså ikke meget at slås med. Vi holder den dog i første omgang her, egentlig til sidste omgang her, allersidste ja, langside, der bliver vi altså overhældt af Russell. Men det ser ud til, at vi har fået skabt et okay hold, eller okay hul, ned til Gasly, så det ender altså ikke med, at vi ender som sidst. Vi kommer i mål som 21, vi satsede, havde vi endt 18'er, havde ikke gjort så meget stor forskel, vi ender 21'er, og vi får altså 0 point, desværre. Jeg forstår det bare ikke.
Altså, vi satte dem to op i sværhedsgrad, fra da vi blev nummer 7, eller 8, eller nummer 10, eller hvad det var, altså. Nu kan vi bare slet ikke være i nærheden af noget. Hårde tider, hårde tider. Science vinder simpelthen. Hvem blev nummer 2? Lad os lige gå videre til det her. Det, Science vandt sindssygt. Han har aldrig nogensinde vundet i virkeligheden, så... Lewis Hamilton på en anden plads. Og Leclerc tredje plads. Sindssygt. Vi hopper videre. Det var ikke noget i os, det må man sige. Det var ikke nærheden også. Kevin på en 6. plads. Fuldstændig vanvittigt. Caro på en 7. plads. Og det er ham, vi har rival med. Og vi blev anden sidst. Lundgaard, 16. Ja, vi går videre. Jeg kan simpelthen ikke, jeg forstår det simpelthen ikke, hvordan vi ikke er nogen i nærheden af noget. Hårde tider. Det blev ikke til så meget mere i hvert fald. Det blev ikke til så meget mere næste gang. Det er det spanske Grand Prix. I hvert fald, så ja, så har jeg ikke så meget mere at sige. Vi må se, om vi kan... Måske sætte niveauet lidt ned igen, I don't know, eller finde ud af, hvordan vi kan få vores bil bedre, fordi det blev dårligere og dårligere og dårligere. Og jeg forstår det ikke, fordi jeg ikke har sat mig nok ind i det, må det jo så være åbenbart. Vi kan slet ikke følge med overhovedet i hvert fald. I hvert fald, tusind mange tak, fordi I med. Husk selvfølgelig smid videoen og like, hvis du flere videoer. Subscribe til min kanal, så kan vi se mere som mig i fremtiden. Ses for ellers ved. Okay.